det er jeg glad for. Nu er jeg lånt imod en god tjeneste. Ja, det er sgu godt. Ja, hallo, nu er det et bed. Jeg ligger. Hvad så? Den der vil jeg fucking have. Ja, hallo, kør så, drenge. I må selv bestemme, hvad vej I vil køre. Kør! Det var 20 start, men Niels han bæller. Ej, kør så Niels! Niels, kom nu Niels, du taber! Niels, du taber! Hallo, Niels han har skrevet. Hallo Niels! David har vundet! The winner! David! Okay, du mangler stadig 2, og Niels mangler 3, men så skal han skynde sig. Jeg kan ikke med. Jeg kan ikke med David. Og se ham. Hold da, hjælp mig lige. Du skal drikke alle den der ene David, når du er rundt. Hvor har jeg så et rødspil? Jeg snakker med her, og så må det leve en knæk. Der er ikke noget i det, bare rom og cola. Kom så Molle! Hallo, David han er lige ved at vinde, altså. Det går ikke. Okay. Jamen, hallo. Du skal jo... Hallo. Jamen.